Yes, det er André fra basketball.dk. Det er en lille mail day med lidt nyt basketball. Jeg lige skal prøve at åbne en gang. Jeg har to pakker. Vi prøver lige med den første her. Og ja, det er noget, jeg har vundet i en auktion. Begge pakker. Og to forskellige. Court Kings, der er det ikke. Vi prøver at kigge engang. Bum. Der er lidt Giannis. Nummereret. Skal vi lige åbne her. Første. Giannis. Nummereret til 114 ud af 149. Fedt kort. Og en James Harden. 117 ud af 149. Boom. Og en Tyler Hero. Og den er nummereret 39 ud af 99. Fedt tre kort. Så kører vi lige pakke nummer 2. Den er jeg lidt spændt på at se kvaliteten af. Godt nok har man set billeder af kortet, men nogle gange er det jo noget andet, når man åbner og ser sådan. Vi skal se. Stickers, Jordan stickers, og det var lidt med henblik på sentiment rating. Skal vi se her. Boom. Der er på plastik, jeg ved, at det tape på, det er ikke særlig smart. Eller hvad? Ja, det ved jeg ikke. Jo. Nu skal jeg i kortet. Boom. Sidder der tape på korten også. Og filen. Nå. Jordan. Okay, kval her. Så er lige den første. Fin kvalitet af kortene her. Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så må det være nummer 7. 13. Der er flere af dem her. Det må jeg lige kigge på, det der. Og så en sticker. Den er til gengæld ikke særlig god. Den er for taget op herude siden. Fedt, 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 eller noget. Nå. Men det var ikke så meget med de kort. Det var interessant. Det var mere, ja. Skal vi se her. Det her kort. Kigger engang. Nu kommer det. Jeg håber, kvaliteten er rigtig god. Bum. Vi kigger, vi kigger, vi kigger. Jordan. SPX. Med noget, hvad er det? Noget holo-ting. Vi tjekket ud engang. Mega fedt kort. Mega fedt kort. Jeg er spændt på at se det rigtigt. Hvad vil jeg sige? Jeg skal lige have det ud af uden at ris. Bum. Kommer selvfølgelig en ny sleeve på nu. Og det er med henblik på det. Grunden til at købe det var med henblik på, at det skulle grades. Kommer selvfølgelig lidt an på standen, men jeg synes faktisk, at standen den er rigtig, rigtig, rigtig god.
Det er den altså. Det kan godt blive en... Ah, der er lidt heroppe. 9 i hvert fald, vil jeg skyde på. Vi slipper lige en gang. Boom. Sådan der ser ned. Fedt kort. Jamen det var alt for nu. Det var André fra basketkort.dk. Hej hej.